1, 2, 3, parat. Velkommen. Mit navn er Natalia Schelker, sundhed og livsstil. Jeg vil rigtig gerne få lavet nogle øvelser sammen med jer. Jeg håber, at der kommer flere mennesker og besøger mig. Fordi det er jo vigtigt, at vi træner, øger os og følger alt det, som vores faglige fortalt. Hvis du har været igennem en kirurgisk indgreb i foden, knæet, ryggen, øvelser er afgørende for alt andet, som kommer i fremtiden. Hvis du lige kom hjem fra sygehuset, det er stort set vigtigt, at du slapper af længere en vis tid og forbereder dig mentalt til alt det der, som kommer til at ske. Det er meget smertefuldt at være opereret, uanset hvilken operation taler vi om. Det kræver altid en vis styrke, mental styrke. Det kræver også tid. Det er en lang proces, som er helt almindeligt. Jeg starter i dag med nogle små øvelser, som er nødvendige for mig. Jeg døjer med nogle forskellige slags problematikker i forhold til min knæ, venstre knæ og generelt benet og ryggen. Meget kompleks. Og det kræver også tålmodighed, og man skal jo være systematisk. Alle sammen skal i hvert fald bevæge sig hver dag, helst 2 gange om dagen, morgen og aften. Og det er stort set det kroppen har behov for. Det er ligegyldigt, om du gør det i sengen, om du gør det, mens du sidder, om du ser fjernsyn, om du gør det i bilen. Det er så vigtigt, at en vis bevægelse skal være til stede. Ellers bliver du rigtig syg. Jeg starter med i hvert fald, mens jeg sidder. Nu sidder jeg, så kan jeg lige så godt få det lavet. Mine øvelser går ud på, at jeg skal jo rejse mig op fra en stol 10 gange. Hvis du døjer med nogle smerter i hamstre, hæser her, vi har 3 store muskler, der sørger for, at knæene holder fast. Så er det også nødvendigt, at hvis du døjer med frygtelige smerter, så skal du også slappe af. Men det er stort set altid vigtigt, at vi får en vis bevægelse. Kroppen skal jo have en vis ilt. Og på den måde, biologiske og kemiske processer, kan få os til, at vi kan få det bedre. Øvelsen går ud på, at vi faktisk træner og styrker vores ryg, vores mave og alt det der. Det er vigtigt, at du
Du er meget opmærksom, og jeg ved godt, det er rigtig svært, fordi alle mennesker har tendens til at sidde på den måde. Fordi vores land herude er meget svækket, fordi lad os bare sige det lige ud. Vi er rigtig dårlige til at træne. Vi er rigtig dårlige til at være systematiske, og sådan er det bare. Sådan er det bare, fordi vi lever i en vis stress-samfund, hvor vi ikke altid har tid til at gå op i det, der er nødvendigt og mest vigtigt. Så sørg gerne for, at den skal jo i hvert fald være i en vis position. Lad være med at spænde skuldre, fordi det står set ikke det handler om. Lad dem bare hænge, sådan som det er. Lad være med at sprede for mig benene, fordi det ikke det handler om. Det skal være også i en vis afstand. Jeg har det jo også lidt svært med at vise, hvilken afstand taler jeg om. Måske, hvis jeg trækker mig lidt tilbage. Jeg skal nok finde en løsning på det der. Men lad os bare se, at vi laver en afstand på 6 cm mellem fødderne. Det er en vis acceptabelt afstand, hvor vi jo er i en vis normal sidestilling. Så hvis du spreder det alt for meget, så er det også noget dumt at gøre, fordi sådan rejser vi os ikke op på. Så bare sørg for, at den afstand mellem fødderne er 10 cm. Sørg for, at ryggen er sådan i den lige stilling. Husk, bagdelen, den skal også være placeret sådan vis i den her position. Så du arbejder kun med faktisk med din ben. Hvad er det vigtigt at huske i lige denne her sideposition? Det er vores mave. Hvordan får vi det gjort på en sund, rigtig måde? Det gør vi blandt andet ved at puste alt det vi har ud. Maven bliver jo spændt. Hvis du har svært ved at mærke det, så går du bare det et par gange. Så kan du allerede mærke, at der sker en vis interaktion med din mave. Den er blevet spændt. Jeg gør det 10 gange, og anbefaler os alle sammen at få det gjort 10 gange. Så rejser vi os stille og roligt.
Ja. Alle øvelser skal foregå i en vis afstand. Lad os bare forestille os, at du skal jo have en kop. Der er en kop, som ligger på bordet. Og så du kan jo ikke det der. Du er nødt til at rejse dig op og tage koppen op. Så kan du få væske. Det samme gælder også kroppen. Hvis vi har en vis afstand, eller vi jo bruger vores krop på en forkert måde, så kommer vi bare til skade. Så vi bruger bare kroppen på en forkert måde, og hjernen lærer noget helt andet. Jeg har jo været der, hvor faktisk på tidspunktet har jeg haft tendens til at kigge på mennesker, når de var ude at gå. Den måde, de har jo rejst sig op, den måde, det gik, den måde, de jo udførte forskellige slags opgaver, fordi min hjerne har glemt det. Det er muligt, og det er vigtigt, at vi tænker over det, hvad vi laver. Trods alt, fordi når hjernen glemmer det. Og det handler om nogle patienter, som for eksempel gik med nogle skader i mange år, og har ikke trænet, eller har slet ikke haft mulighed for at komme på sygehuset. Så vi alle sammen på en vis måde kommer til den forkerte måde at gå på, fordi vi aflaster. Vores krop er så smart. Vi aflaster altid. Kroppen finder selv en måde at aflaste den anden side, eller den anden skade. Så det der kan opstå rigtig, rigtig mange problemer. Så det var det. 10 gange. Husk, ikke for bred, men lige en vis afstand. Det har vi gjort lige 10 gange. I mit tilfælde er det nødvendigt, at jeg skifter mellem øvelserne, fordi det giver jer en bedst mulig resultat for mig. Så har jeg en pude, som jeg bruger, og det har jeg altid gjort. Her har jeg en problem, fordi min sofa er, som den er. Men jeg vil rigtig gerne præsentere det overfor jer. Hvad for nogle øvelser er mest nødvendigt i forhold til knæet. Begge knæer. Træn begge knæer. Altid. Træn begge sider. Det er også noget, der mange mennesker tænker over. Hvis jeg har en skade i højre knæ, skal jeg så træne også det venstre knæ? Ja, det skal du. Inden du kom til skade, du har ikke ejet en ben. Det var altid 2. Men øvelsen går ud på, at der er en vis muskler rundt om knæet, som holder vores knæskallen på plads. Ja, anatomi. Det vil jeg ikke tale om. Fordi jeg spilder tid i dag. Og det stort set er ikke
ikke imod at samle mennesker til fælles træning. Fordi vi ved jo udmærket godt, at vi har 2 ben, og 2 ben skal trænes. Men jeg ligger mig ned, og det er det, jeg vil gerne lave, er, at jeg fokuserer på, at knæskallen kommer ned. Jeg presser lille smule min knæskallen, ikke for meget. Det må ikke være for voldsomt. Hvorfor vil jeg gøre det? Fordi jeg har nogle muskler rundt omkring. Der er også muskler, men udover det, der er også noget fedt, som sørger for, at strukturerne ikke sidder mod hinanden. Jeg vil forebygge artrose, slidgigt. Jeg døjer med forskellige slags problematikker. Men det jeg gør, jeg presser knæskallen nedad. 10 gange. Stille og roligt. Jeg engagerer musklerne. Lårmuskler. Fordi det står set alt er i forbindelse med hinanden. Så gør jeg det 3 gange. 3 gange. Det vil sige 30. 30 er stort set en fin måde at træne på. Vi skal jo ikke lade os, at vi ikke kan det der. Vi kan det, men det kræver bare faktisk, at vi vil gerne det her. Hvis du har virkelig mange smerter, og du er lige kommet hjem fra sygehuset, går det bare 3 gange 5. 3 runder med 5 gentagelser. Jeg ligger mig bare ned på ryggen. Nu har jeg i hvert fald talt det frem til 10, og hvad er vigtigt lige i denne her tilfælde, at du ikke vipper med hele foden. Altså, foden skal være jo helst på sofaen, på sengen, på gulvet, så vi arbejder primært centralt kun med knæet.
Og så en sidste gang med 10 gentagelser. Det var det. Du må meget gerne lufte stille og roligt foden op et par gange. Sådan. Selvfølgelig. Du gør det samme med den anden ben. På samme måde. Altid. Det er vigtigt, det gør jeg ikke lige nu, fordi jeg ved udmærket, at en vis video må ikke være alt for lang. Nu taler jeg alt for lang. Og sådan er det jo bare. Øvelserne kræver. Sørg for, at det lykkeligt, om det tager en time. Men det er så vigtigt, at du gør det ting langsomt, korrekt, på en korrekt måde, hvor du mærker forskellen. Du skal mærke de smerter, du er igennem. Du skal være fuld kontakt med din krop. Du skal have kontrol over det, du laver, og du skal forstå, hvorfor laver du det der. Den næste øvelse, som jeg faktisk er rigtig glad for, alle sammen i dag har meget svække muskler. Muskulaturen, det har vi alle sammen. Fordi der er ikke rigtig mange mennesker, der laver de øvelser til daglig. Medmindre man er fitnessinstruktør. De laver øvelserne hver dag. Til forskellige parter af kroppen. Men jeg døjer med meget svække indvendige muskler her. Samtidig selvfølgelig her og så bag i lårmuskler. Dem har jeg rigtig mange problemer med. Og lige nu her handler det om at få strakket på en fornuftig måde. Husk, vi kan komme altid til skade, hvis vi laver forkerte øvelser. Det kan sagtens ske. Men nu viser jeg, hvad for nogle strakke øvelser laver jeg, som der giver mig også en vis lettelse i lænden. Jeg har jo jeg har fået en arbejdsskade i min lænd, S1, S5 hedder det, L1, S1, 5, nu kan jeg ikke lige huske præcis hvad det hedder, men det er jo landen, der kræver også en vis øvelser, fordi hvis vi ikke laver øvelser, så bliver vi igen rigtig syge, endnu mere syge. Så jeg lægger mig lige præcis på denne her måde.
Jeg ved godt, det er ikke mange, der kan det, men jeg kan og vil. Sørg for, at fødderne møder hinanden. Og prøv at gøre det her stille og roligt. Uden noget helt vildt. Lad være. Lad være. Hvis du er her første gang, så hvis du kan gøre det her, så bare gør det her. Hvis du træner til dagligt, må du gerne gøre det på den måde, du synes er bedst for dig. Træk vejret stille og roligt. Og nu her laver jeg 3 gentagelser. 5 gange 3. Hvor jeg spænder. Helst den del. Og det gør jeg lige blandt andet. Og husk afstanden, ikke for voldsomt, men en vis afstand, hvor din krop kan jo være i den almindelige position. Så spænder jeg. I 5 sekunder holder jeg og slapper af. Og naturligvis slapper vi af. Det ting skal jo i hvert fald være til stede. Hver eneste gang vi laver en vis øvelse, så slapper vi af. 5 sekunder, 10 sekunder, og så kan vi starte forfra. Hvad så hvis jeg har smerter og kan ikke lave det der? Så lav mindre gentagelser. Brug mere tid på det.
hvad er der sker? Det der sker, at du jo arbejder med primært baller, baglår, hæser, hamstringer, og så kan du faktisk også mærke en vis spænding herude på begge sider rundt om knæene. En fantastisk øvelse, der kræver ikke så meget. Den måde slapper jeg på. Og når vi slapper af, så må du rigtig gerne ruste dine fødder, sæderne. Hvorfor ikke andet? Jeg døjer med nogle problemer med forskellige slags uforståelige symptomer, som der skal jo kigges nærmere på. Og det fandt jeg ud af, at den måde jeg slapper af i mine ben, er det mest acceptabelt for min krop. For jeg får det rigtig dårligt, hvis jeg pumper mine fødder og laver alt det der strækøvelser, hvor benet skal gå op. Fordi det duer ikke for mig. Og det står set heller ikke godt for sunde mennesker. Vi må ikke provokere vores nerver til at komme i klemme, fordi det kan også opstå ved den forkerte måde at træne på og øve os på. Så jeg slapper af. En af de øvelser, som jeg blev rigtig glad for, som giver mig en vis smertefrit zone, er at jeg faktisk, jeg håber I kan se, hvad jeg laver, at jeg faktisk laver det der det kræver en vis plads. Gør det på sengen. Vi laver omkring 10 gentagelser i alt. Og så træk vejret hele vejen igennem. Det var det. Og så selvfølgelig slapper vi af. Hvis du ikke kan det der, så gør det bare på den her måde. Igen, afstanden. Hvis du lige har fået en diskusprolaps, så kan du ikke det der. Du må glemme alt om det. Sørg for, at du ligger godt. Find den stilling, du er mest smertefri. Hvis det tager 3 uger, hvis det tager 3 måneder, går det hver eneste dag i gang. Går det. Det er det, din krop har behov for. Vi må ikke provokere smerterne. Der må ikke være noget for voldsomt, fordi når vi har diskusprolapser, de kræver bare, at vi er opmærksomme. Det vil sige, hvis en vis øvelse eller en vis stillinger, der provokerer smerter, så har vi selvfølgelig en stor kompleks sag, fordi der kommer nerverne på spil.
Vær fornuftig. Jeg vil rigtig gerne også prøve denne her øvelse. Sørg for, at du ikke placerer dine fødder for langt væk fra bagdelene. Igen afstand, afstand, afstand. Kroppen arbejder bedst med en lille kort afstand, hvor der ikke er for langt væk fra alt det der. Jeg arbejder lige med mine. Jeg forsøger at få styrke i min ryg, og mine baller selvfølgelig hamster her, hæser, hamstrings, hæser, lår, mave. Jeg spænder min mave rigtig godt, og lufter min bagdelen. Og så holder jeg det i 3 sekunder, og så slapper jeg af. Det gør jeg lige 3 gange, det vil sige 3 gange 3 sekunder. Det er vigtigt, at dine fødder har en fast forbindelse til sofaen, til gulvet. Det kommer an på, hvor ligger du hen. Dejligt. Og så igen. Slap af på den måde. Rygsygdomme. Diskusprolaps er en meget alvorlig sygdom. Det fører med til invalidilisme. Man kan være invalid resten af sit liv. Det er en meget, meget alvorlig sygdom. Meget alvorligt mod at håndtere smerter, symptomer. Det kan føre til rigtig frygtelige ting, blandt andet stivgørelse i ryggen, som vi selvfølgelig helst ved ikke giver accept til, men nogle gange imellem det er nødvendigt. Men øvelser, træning, bevægelse. I mit tilfælde, jeg kan ikke have kirurgiske stole, metaller i min krop. Det vil sige, at jeg skal leve resten af mit liv med det ting, som jeg har. Det vil sige, lægeme, min krop, må ikke være provokeret på den måde, at jeg får placeret nogle metaller, kunstige metaller. Så det er en udfordring, jeg har til resten af mit liv. Det er derfor, det er så vigtigt, og jeg er ekstra opmærksom på det her. Jeg vil gøre alt for at jeg kan undgå det, fordi jeg ved, at det var ikke så længe, så blev jeg rigtig, rigtig syg og akut opereret, og det kræver jo en vis indsatser og ressourcer. Så kan du høre rigtig godt efter. Jeg er meget uforberedt. Rigtig meget. Jeg må ikke være opereret i en grad, hvor
Metaller, kirurgiske stoler, kan anvendes. Det er forfærdeligt, men det er nødvendigt, at jeg forebygger så godt som muligt. Jeg siger ikke, at alle sammen bliver syge af det. Der findes nogle mennesker, som er allergiske overfor metaller, stoler, kirurgiske stole. Og der findes også en vis mennesker, der kan ikke tåle gluten. Så det er jo stort set det, som er afgørende for, at jeg kan leve mit liv uden smerter. Så kommer vi tilbage til den allerførste øvelse. Min sofa er jo placeret rigtig lavt, og jeg har det svært med at rejse mig op, men det var nødvendigt, at jeg præsenterer alle de øvelser, som er afgørende for mig, for dig, for os alle sammen. Men næste gang sørger jeg for noget andet. Måske en lille forhøjelse. Gør vi det 10 gange. Spændende. To mere. Ja, det var vist det. Jeg tror nok, jeg er løbet tør for strøm, for batteriet. Den aller sidste øvelse vil gå ud på, at vi rejser os op. Og så søger jeg bare for lige denne her. Vi tager bare stille og roligt op med vores ben. Ikke for voldsomt. I er velkommen. Jeg vil komme med forskellige slags kommende premiere, kaldes det for i dag. YouTube kalder det for. Men jeg vil informere jer om, hvornår vi kan ses og få trænet sammen. Jeg har stort set ikke mulighed for at lave live videoer, men jeg vil rigtig gerne lægge nogle forskellige slags øvelser, når jeg har tid og lyst. Og jeg håber, vi ses snart. Tak for det. Hej hej.